100 til uge 20, og i den her uge, der skal vi arbejde med Yahya Hassan, som jo for halvanden uges tid siden døde og blev begravet i sidste uge. Han er en digter, som er blevet, som ikke blev gammel, men som i hvert fald blev rigtig meget omtalt, og det vi kommer til at arbejde med, og både med ham og med at analysere og fortolke moderne digte. Det er det, der står her ved målene, at I får kendskab til ham, og I kan lære at analysere, læse og fortolke et moderne digt. Og I ved, hvordan formen på et digt kan underbygge digtets budskab, og digtet kan udtrykke følelser, formidle oplevelser og forholde sig til samfundet. Og at I også får kendskab til, hvordan moderne digt kan oplæses. Han har nemlig en helt særlig måde at læse sine digte op på. Og I også kan fortolke et digt gennem oplæsning, og I kan diskutere en tekst på baggrund af en aktuel debat. Når vi lige ser på planen for ugen, så er der 2 lektioner. Mandag, 2 tirsdag og 2 fredag. Mandag skal I lave punkterne, der hedder Yahya Hassan, lyrikgenren og oplevelse. Tirsdag, der skal I så have gruppearbejde på Teams, hvor hver gruppe arbejder med et digt, som gruppen skal fremlægge mandag i næste uge for resten af klassen. Lidt i stil med det, vi har gjort i forrige uge, hvor vi mødes og ser på det, vi har arbejdet med. Og de punkter, I skal arbejde med, det er tæt på digtene og fremlæggelse. Fredag er der også 2 lektioner. Der skal I lave en læseprøve, der hedder Læseprøve 7.3, og den findes inde på webprøve, der er den bestilt til jer. Og der er I altså nødt til også at stå tidligere op, for der skal I lave prøven der om morgenen, den starter kl. 8. Når I er færdige med det, så skal I arbejde selvstændigt med punktet, der hedder oplæsning. Hvis der er nogen, der har problemer med at fylde tiden ud, så kan der arbejdes med punktet ekstra, hvor der også ligger lidt materiale til jer. Rigtig god fornøjelse.